Samfundet har ændret form, og det er blevet moderne at være rigtig tynd. Men der er også kommet langt flere fastfoodkæder, hvilket har givet en kæmpe stigning inden for overspisning og fedme. Men hvorfor er det så vigtigt at få sin gode ernæring? Kan man ikke bare lade være med at spise, eller bare spise en masse junkfood? Har du nogensinde tænkt over dine spisevaner? Og ved du egentlig, hvor mange der lider af en spiseforstyrrelse? Det kunne vi godt tænke os at få svar på. Så derfor tog vi ind til byen for at finde ud af det. Vi er her i Aarhus i dag for at finde ud af, hvordan folk helst vil beskrive deres spisevaner. Så det vil vi finde ud af nu. Hvordan vil I beskrive jeres spisevaner? Sund, middelsund eller usund? Ja, det er i hvert fald sundt. Er vi sund? Ja, mit det varierer nok sådan fra måned til måned. Ja. Det er nok mellem middelsund og sundt. Usundt, tror jeg. Meget sundt. Middelsund. Sådan usundt hele tiden. Vi er Sammen. Ja. Man kunne godt spise lidt sundt. eller usund. Lidt sundt. Nu har vi fundet ud af, hvad folk mener om deres egen spisevaner. Men vi vil også gerne finde ud af, hvad folk tænker om vægt og spiseforstyrrelser generelt. Hvor mange i Danmark tror du lider af en spiseforstyrrelse, hvis du kunne sige det sådan i tusinder? Jamen 97% af alle kvinder, I tænker alt for meget på mad hver eneste dag. Så er det rigtig, rigtig mange. 200.000. 10.000? Ja, altså jeg læste på et tidspunkt, at i verden så er det 1 ud af 4 kvinder, der har, altså det varierer lidt for meget. 100.000? Ja, sådan 1.000. Okay, 20.000. Der er faktisk 76.000 i Danmark. Sådan lyder det. Ja, som er diagnostiseret. Ja. Er der sikkert flere. Der er faktisk 76.000 i Danmark, der har spiseforstyrrelser. Men i Danmark er der faktisk 76.000, der har en spiseforstyrrelse. Og det går både under anoreksi, bulimi og overspisning. Der er faktisk 76.000, der har det. Der er faktisk 76.000. Okay. Som er registreret. Ja, som er registreret. Ja, Så det kan godt være, der er flere, ikke? Vi kan nu konkludere, at der er ikke særlig mange, der har fornemmelse for, hvor mange i Danmark, der har en spiseforstyrrelse. Vi kunne rigtig godt tænke os at vide lidt mere om anoreksi, og derfor har vi interviewet en, som var tidligere ramt. Startede ved et vægttab jo, dertil overhånd, hvor jeg sådan gik spise mindre og mindre hver dag, altså uden jeg tænkte over det. Og til sidst så spiste jeg slet ikke noget. Tanker overhovedet, der styrer en, fordi men du kan altså tynd ikke tynd nok. Jeg er aldrig nogensinde tilfreds. Noget, man skulle kæmpe for, for jeg vidste godt, at for eksempel alle mine venner og familie, så de kunne ikke bare gå og kigge på, at jeg fik det dårligere og dårligere til sidst. Ikke engang var i stand til noget. Så, altså, fordi de betyder selvfølgelig meget for hende, så for at blive ved med at holde fast i dem. Så det er buksen for det, der fik mig til at kæmpe. Jeg var ikke rigtig glad. Det tager jo ens energi, fordi altså energi, det kommer jo blandt andet fra mad. Du bliver meget nemt træt, så det er hårdt for kroppen, så man kunne godt have det sådan, at man var ved at besvige. Det påvirkede især min familie rigtig meget. Den der glade, grinende pige, jeg var engang, hende var jeg lige pludselig ikke længere, var jeg træt hele tiden, jeg var ikke i stand til noget, jeg ville ikke rigtig noget, jeg løb bare mest bare min seng. Altså til sidst, der indtog jeg jo ikke noget mad. Altså når jeg havde skåret for min mad, så var der et tidspunkt, hvor jeg kun drak juice. Og så gik jeg ned til mælk og vand, hvor jeg stod til næsten kun drak vand hver dag. Brugte jeg meget den her med, at jeg ikke var hjemme, så var jeg hen med mine veninder eller venner, når jeg spiste, eller alene, eller sådan et eller andet undskyldning hele tiden. Man kan godt fornemme mange blå mærker. Så begynder man at tabe sit hår også. Og det værste det hele, det er nok så meget du fryser. Så i USA, jeg tror, der var 38 grader varmt, der kunne jeg stadig gå rundt og fryse. Altså hele ens udvikling og af pubertet og sådan noget, det stopper. Noget med, så man ikke får skyldfølelse efter, man har spist, men man heller ikke helt stopper med at spise alt, hvad det har gjort ved mig, og hvor dårligt jeg har haft det, hvor meget det ødelægger ens liv, hvor meget spilder tid det er at bruge sit liv på det. Så det er bare, lige snart man opdager det, så er det bare med for noget hjælp med det samme tidspunkt under, imens jeg var ved at tabe mig, fordi at allerede der begyndte jeg sådan skyldfølelsen at komme efter hvert mål. For at kunne klare det, så blev jeg nødt til at gå ud og kaste maden op, eller hvad man skal sige. Vi ved nu, hvilke konsekvenser Sofie havde, og hvor en ulykkelig situation var i. Men vi kunne stadig godt tænke os at komme lidt nærmere på, hvordan man kommer ud af sådan en ulykkelig situation, og hvor usundt det egentlig er for kroppen. Så derfor har vi søgt professionel hjælp hos Katrine Præst Sørensen, som er tidligere medarbejder inden for Aarhus Center for Spiseforstyrrelser.
spiseforstyrrelse. Det er fordi, at de er bange for at miste kontrollen, når de begynder at blive voksne. Spiseforstyrrelsen, den giver dem kontrollen. De kan blive ved med at holde fast i, at de har den totale kontrol. De bestemmer selv, hvad de putter ind i munden, hvor meget de vil putte ind i munden, og hvor meget de vil motionere. Så det er rigtig meget en stor grund til det. En anden grund kan faktisk også være en misforståelse i forhold til vægt og hudproblemer. Der er en eller anden sundhedsplejerske eller en anden, der fortæller om, at når du spiser chips, så får du bumser. Og så tænker man, nej, jeg vil aldrig mere spise chips. Og så tænker man bagefter, nej, jeg vil aldrig mere spise vingummi. Og til sidst så eskalerer det. På den måde, så kan du få en alvorlig spiseforstyrrelse. Hvorfor det er så vigtigt at få en god ernæring, det er fordi, at man jo på det tidspunkt, hvor de fleste piger og også nogle drenge får anoreksi, der er de i gang med at udvikle sig for resten af livet. Og den ernæring, de får på det tidspunkt, det er den, der for eksempel skal være med til, at de på et tidspunkt kan få børn. Og når man er fra 10 til 20 år, så er det måske ikke det vigtigste i livet, men på et tidspunkt, hvis ikke at man får udviklet sin krop ordentligt nok, fordi man ikke får ernæringen, så er det jo et valg, man har gjort for resten af livet, for eksempel med at stifte familie. Hvad gør det med kroppen og anoreksi? Det gør det, at kroppen egentlig stille og roligt lukker ned. Kroppen gør sådan, at den ikke modtager næring og derfor ikke udvikler sig. Det betyder jo for eksempel, at man ikke får menstruation, eller at den stopper igen. Det gør faktisk også, at dine hår, du fælder ikke. Hvis du har alvorlig anoreksi, så stopper du simpelthen med at fælde. Og det er simpelthen fordi, at kroppen skal holde på varmen. Det er dens vigtigste job, det er at holde så meget på varmen. Det betyder også, når du begynder at spise igen, så begynder man at fælde overdrevet meget, fordi så den begynder at sutte. Hvordan kommer man igennem anoreksi? Det er der jo rigtig mange meninger om, og rigtig mange måder at behandle på. Men jeg tror bestemt, at man skal have en behandling, hvis man har en alvorlig anoreksi. Og det kan enten være en indlæggelse, hvor man er indlagt i mange måneder, og skal op på sin normal mindste vægt, og så rent faktisk også have noget tid til at lære at være på den. Den anden måde, det tror jeg også er noget med tid. Altså jeg tror, at især jo yngre man er, jo sværere er det at blive rask, fordi at man ikke selv har taget valget om at blive rask. Hvis man er 12 år og bliver indlagt, så er det fordi ens forældre har besluttet, at man skal indlægges. Og så kan man godt blive fodret op til normalvægten, men når man bliver sluppet fri igen, så er det ikke et ønske, man har. Så jeg tror også, der er et spørgsmål om, at alder har en betydning. Hvad jeg ved om at overspise, så kan man sige, at en spiseforstyrrelse har jo populært set den anoreksidelen, som er den del, som mange synes er sindssygt spændende at høre om og læse om. Og så er der delen, der er den bulimiske del, hvor man overspiser. Og så er der faktisk nogen, der har begge dele, der i perioder overspiser, og så ellers er restriktive anorektikere. Overspisninger, det er jo oftest, hvor man bliver ved i længere perioder med at stoppe sig med noget. Og noget af det, man rent faktisk rigtig godt kan lide at overspise, det er toastbrød. Fordi så kan du klemme helt sammen, så det ikke fylder noget, men så kan du simpelthen bare sluge det. På den måde kan du overspise rigtig meget. Og så kaster du det op igen, og det er simpelthen det der med at fylde et tomrum inde i sig selv, meget i lignende unge mennesker, der sker i sig selv. Det er også at fylde et tomrum ud. Hvad kan man gøre for at bryde en tendens? Jeg tror først og fremmest, så skal man sige det højt. Altså man skal bede sine forældre, eller en klasselærer, eller nogen om hjælp. Fordi at uanset om man er anorektiker eller bulimiker, så er man så alvorligt syg, at man faktisk ikke selv kan blive rask. Og det er en sygdom, der kommer til at tage rigtig, rigtig mange år og ændre ind i hovedet, og nogen faktisk aldrig får den ændret, men kan holde ud og være på en mindste vægt. Så jeg tror, det allervigtigste er, at man skal bede om hjælp, men det er jo også det, der er allersværest, hvis man ikke tror, man er syg, fordi man i en forvrænget tanke tror, man er fed og ulækker, og er bange for at miste kontrollen. Hvordan kan det være, at hjernen
bilder en ind, at man er tyk, og man egentlig bliver tyndere og tyndere. Det tror jeg ikke, der er ret mange, der faktisk ved, hvorfor at det er sådan, men det er jo det, man kan sige, det er et forvrænget spejlbillede. De kan faktisk godt se, at hinanden er tynd. Men nu er du faktisk også for tynd, eller sådan noget. Men når de kigger på sig selv, så kigger de på en fedme, som de ikke kan holde ud, og som jo nok egentlig i bund og grund er en kropslede langt mere, end det er en fedme-tanke. Men det er et ønske om at blive så lille, at man kan blive pakket ned i lommen. Ja. Vi kender nu konsekvenserne ved at have en spiseforstyrrelse. Der er kommet mange forandringer i vores samfund, og der er kommet en kæmpe stigning inden for overvægt og vægttab. En god løsning er, at vi begynder at snakke om det i skoler i offentlighed. Vi skal være mere åbne over for vores krop og vise, hvem vi er. Vær stolt af din krop og vis din krop. For den perfekte krop er din krop.